Thank you. Det var så lidt. Velkommen til Pausesmøgen. Hej, den er tændt, og vi er i gang. Yes, nu kører vi. Man kan tage det her tumus i hænderne, så man bare begynde at kaste på folk. Tumus er ude, han gad ikke mere. Tunmads. Han var inkompetent. Tunmads. Så det her afsnit går ud til Tunmads. I dag skal vi lave noget grineren. Eller ulækkert, det må man tage bestemt. Vi er begge to sådan de tykke drenge i klassen. Der var vi købt en fløde Havarti, og det er 60%. Nå, 38% fedt. Ja. Yes. Så Morten, hvis du skærer den. Jeg skærer lige for. Yes. Og det går ud på er... Jeg tror ikke man kan se brødet. Vi skærer her. Vi tager lige osten ud. Ja. Det går ud på er simpelthen at ryge sin smøg og spise en halv fløde Havarti hver. Hurtigst. Yes. Så så smører jeg lige... Nej, jeg skal jeg smøre på? Ja. Ingen ostemad uden smør. Nej, altså har du nogensinde fået sådan... Det er ligesom at gå til bageren og bede om brød uden smør. Ja, okay. Det er næsten det samme, bortset fra, at det ikke er med bageren. Først rigtig morgen. Jeg lægger den lige her på bordet. Nu er der nogen, der godt kan lide tykke skiver. Yes. Godt. Sådan et stykke smurt råbrød. Skal vi have skinke på? Vil du have skinke? Okay. Og målet er simpelthen nu at være den tykkeste. 3-4. Så det får meget lyst. Okay. Yes. Jeg tror, jeg er nemmere med mere smør på. Det er tunus. Ja. Nå. Vi er vist alle sammen enige om, at det skulle være et ekstra stykke råbrød. Ja. Og noget flødehavarti smager vel af en lille brus. Men jeg vil sige, at jeg kom længst, så jeg vandt. Vil du have den inde i køleskabet igen, eller? Nej, ved du hvad jeg synes? Jeg vil gerne finde den. Ja, vi skulle have den anden med. Nej, det er fint. Ja. Altså, for hele selv brød på, at den er jo ikke dårligere i morgen. Så vi kan sagtens... Nej, altså det var lige kommet ud af køleskabet. Det kan også godt være, at det er en runde næste uge. Ja, det gør vi sådan noget. Men oste, Jo. det er ikke tosset. Vi skal prøve. Nu er jeg faktisk færdig med at ryge morgen. Jeg suger til. Så med disse ord, så tak fordi I så to fede fyre og spise ost. Det var fedt, mand. Vi ses næste uge. Det gør vi.